Så er vi i gang med festivalspise 2, og denne gang er det Michael, der vil introducere hans yndlingsret. Det er pølsebrød. Det her, det er alles den bedste ketchup og mayonnaise i en. Man tror, det er aquafresh, men det er faktisk ketchup og mayonnaise. Åh. Det smager af lort. Smager af honning. Hvad ved vi, man? Det er jo